Kan du huske, dengang Storebæltsbroen den blev åbnet i 1998? Der kunne man køre over med bil. Alle færger blev indstillet, og de tog i hovedet, for de havde en sidste sejltur. Det kostede 21 milliarder kroner at bygge broen, og den er 17 kilometer lang. Da broen åbnede, der kørte dronning Margrethe og prins Henrik over broen, og ude midt på broen, der smed hun en buket ud af vandet. Det var en meget god dag, da broen den blev åbnet, for vi har sejlet i så mange år.